Du er bagud. Åh nej. 1400. Åh oh, nej. 1500 til 1200. Altså, han var helt sådan great. Det er for godt at åbne kåben. Som gode mus, han kører over der. Jeg kigger godt på skærmen. Hvor kæmpe at se, hvad sker ikke ud der. Ja, der er super god Martin. Åh, Marie, så er det ved at køre på dig. Kom her, kom her op. Ej, du går nok på igen nu. Kom, Brace, så er vi op, så. Okay, du står der med store der. Igen, igen. Break it down. Whoa, hvad er det der? Men det er hey!